Lige nu der er vi i Black Tornado Studio på Refshaløen på Amager. Er det vel stadigvæk. Og vi spiller to sange til en single, som vi laver, som skal udkomme lige snart vi kan. I saw Fortress yesterday, actually, and det er et år siden vi har udgivet noget nyt materiale, så nu laver vi to singler, som selvfølgelig også kommer på pladen, som kommer til at, hvis alt går efter planen, så udgiver vi en debutplade i forhåbentlig sådan tidlig efterår. Og nu tror jeg, at vi sådan er, kender hinanden så godt musikalsk og ved sådan ligesom, hvor vi skal hen af, at vi sådan er klar til at skrive en virkelig stærk debutplade. Det skal vi i hvert fald gøre. Det skal vi nok gøre. Vi er jo københavnsk rockband. Fire kammerater, der kender hinanden. Nogle kender hinanden godt, og ellers var det sådan gennem fælles bekendte, men vi vidste altså, hvem hinanden var og sådan noget, fra øvelokale miljøer og sådan noget. Det er svært, og jeg ved ikke, hvad fanden ellers skal beskrive omkring det. Hey Simon! Jeg tror faktisk, det var John og Simon, der først havde beskrevet, at eller havde lejet sammen op i den vuggestue, de havde arbejdet i. Hvor det var, at, hvorfor står jeg spiser rå løg? Hvor det var, at de havde fundet på et bandnavn. Og det synes de bare, at Fortress, det lød fedt. Og så har Fortress eksisteret lige siden. Ja. Det er klasse. Vi har lige lavet en deal med et tysk agency, og så nu skal vi sådan ligesom begynde at dyrke det territorie, som det hedder. Så vi sådan står overfor egentlig at skulle tage Fortress internationalt, eller hvad man skal sige. Altså, vi skal være ud i et nyt land og har planlagt nogle ture til Tyskland, og det er sådan endnu et step op i forhold til bandet, og hvad vi egentlig har formået, og hvad vi sådan kan med bandet. Alt er jo så vigtigt nu til dags. Alt er vigtigt. Det er det, vi er frem til. Jeg vil sige, at vi har taget bandet til next level, som John har klaret at sige. 2015 Fortress next level shit. Det skal gå op, ja. Ikke? Det skal. Hvor er det henne? Vi har kun haft to EP'er, så vi synes ligesom, at det vi trængte, det var sådan et godt musikalsk produkt, og vi, altså, som ligesom, at man kan bruge noget mere tid på, og man kan gå mere i dybden med det, og jeg synes også, at vi er et musikalsk sted, hvor det er, at vi har mulighed for det, hvor vi kender hinanden nok til at kunne lave et fornuftigt helt stykke produkt. Jeg er meget privilegeret, at jeg får lov til at køre rundt i landet og
også enkelte afstikker i udlandet med mine venner og spille musik og have det sjovt. Og det er jo ikke fordi, man bliver tyk og fed af at spille rockmusik, i hvert fald ikke endnu. Men det gør sgu heller ikke så meget. Det er fandme sjovt, altså. Det er en fornøjelse. Det er sådan en... det er jo selvfølgelig, at det er en eller anden form for drengedrøm, at man sådan... får lov til at spille på Roskilde og får lov til at spille alle mulige steder rundt omkring hinanden. Det er vildt sejt. Slutningen, som passer ham, som måske han ikke skal sidde og tage til det. Det black shiny eyes, my sins I abide, the heart that will hunt you tonight. Needless to say, I'm a man. The thing that really strikes me about them was that they're very sort of true to their music. They know exactly how the music is meant to be, like how it's meant to be played. They don't take themselves too seriously, but seriously enough to be like relevant, to be like powerful on stage. The attitude they have, like they're there to have fun, but also to rock. So is what you're like. Really they're like, yeah, they're really like having a blast, like absolutely destroying the stage, because you expect it to be just like a gig, yeah, but they came on and I was just, what is going on? And it's really cool, man. It was really good.